I onsdags var det Operation Dagsværk, hvor gymnasieelever fra hele landet udførte arbejde i en god sags tjeneste. To dagsværkere fra Næstved Gymnasium kontaktede os her på 24 Sjællandske og spurgte om, om vi var interesseret i, at de arbejdede for os og producerede et indslag om dagsværk. Vi takkede ja, og her kommer så deres resultat. Hej, jeg hedder Tanne. Hej, jeg hedder Lauke. Vi kommer begge to fra Næstved Gymnasium. Vi har produceret et indslag til 24 Sjællandske i forbindelse med Operation Dagsværk. Pengene de går til Zimbabwe via Operation Dagsværk, og her kommer vores indslag. God fornøjelse. Der er tomt på Næstved Gymnasium. Alle eleverne er væk. De er nemlig ude og arbejde på Operation Dagsværk. Operation Dagsværk, det er gymnasieelevernes solidaritets- og bistandsorganisation, som i bund og grund går ud på, at gymnasieelever giver en dag af deres uddannelse, for at unge andre steder i verden også kan få en god uddannelse. Og det var lige netop, hvad mange elever var klar til. Vi har fulgt et par stykker, som har valgt at arbejde på forskellige måder. Jeg har valgt at støtte Operation Dagsværk og være med i det, fordi at jeg synes, at det er noget, der går fra ung til ung. Det lægger meget vægt på, at vi støtter. For eksempel i år støtter vi zimbabwiske unge, og så kan vi ligesom tage en parallel derfra. Netop ung til ung vinklen er jo rigtig vigtig for Operation Dagsværk. Det gør jo, at man meget bedre kan identificere sig med, hvorfor det er, at man gerne vil støtte et projekt, hvis man ligesom kan se sig selv i den situation, der man støtter jer i. I år fokuserer Operation Dagsværk på et uddannelsesprojekt i Zimbabwe. Man forebygger i stedet for sådan bare nødhjælp, hvor man giver noget mad eller giver noget drikke og så videre. Så det er rigtig godt, at de bygger skoler her, og de sørger for, at de unge har en fremtid. Trods kulde og blæst arbejder de unge ihærdigt for at få samlet penge ind til Zimbabwe. Frida foretrækker derimod varme og har valgt at arbejde i sin mors butik. Jeg arbejder lige her, det er min mors forretning. Så det vil være det sådan nemmeste bare lige at komme ned og arbejde her i nogle timer, i stedet for at tage til København og ud med et bager eller sådan et eller andet. Altså nu hvor skolen de har ligesom nedlagt en hel dag for, at man skal ud og arbejde, så kan man lige så godt udnytte det. Jeg synes, det er lidt mere værdigt at arbejde for pengene, i stedet for bare at betale egen lomme. Frida synes i hvert fald, at hun har gjort en god gerning, og vil helt sikkert være klar igen til næste år. Altså, jeg vil helt klart hjælpe igen næste år, men jeg ved ikke lige, om det bliver her. Det kan også godt være, at jeg finder på noget andet. Det tager vi, som det kommer. Alt i alt har landets gymnasieelever tjent over 6,5 millioner kroner. Så må vi håbe på en lys fremtid for Zimbabwe. Og vi siger tak for indslaget og sender naturligvis gerne penge til det gode formål, nemlig støtten af uddannelser i Zimbabwe.